dag er det midt i november, og vi flytter vores bifamilier, småfamilierne, der står her i hegn, og dem flytter vi over i køkkenhaven, der ligger herovre, hvor der er en mur, hvor de kan stå godt op af. De småfamilier, der står her, de er noget udsat for vind og vejr her, hvor de står, så vi vil gerne have, at de står så lunt og rart som muligt til overvinter. Så vi kan lige hilse på. Det er jo november, og der er ikke meget at gøre. Bifamilierne. Prøv at komme tættere på. Så de bifamilier, vi flytter, det er en småfamilie, den er rigtig stor. Den sidder i en løs klynge. De er ved at være klar til at overvintre. Så jo koldere det bliver udenfor, jo tættere rykker de sammen i en vinterklynge. Og så sidder de egentlig bare og holder varmen, men det er en rigtig, rigtig stor og rigtig fin familie, vi har her. Så når vi nu flytter dem og bærer rundt på dem, så måske, Anders, kan du filme hernede, hvor jeg har puttet noget køkkenrulle i. Kan du se det? Ja. Så vi har puttet noget køkkenrulle i flyvesprækken her, så vi ikke får piger op i ærmerne, mens vi bærer dem, og vi bærer dem utrolig forsigtigt. Så de ikke bliver klemt eller bliver oprevet. Det er det, vi laver i dag, og det er noget af det eneste sådan direkte biarbejde, vi har i november måned. Det var et godt stykke arbejde, Anders. Ja, det var dejligt. Det gav varmen. Ja, det gav varmen, du må nok sige. Men nu er bierne på plads. Så skal vi bare gå og holde øje med dem. Og glæde os til det, vi får. Lige præcis. Det vil vi gøre. Tak for hjælp. Ja, selv tak. I løbet af november bliver det koldere, og bladene falder af træerne, men alligevel er haverne på den gamle planteskole et smukt syn. En gang om året inviterer Danmarks Biavlerforening alle lokalforeninger til et lokalforeningsseminar i Ejby. Og i år er vi blevet inviteret til at komme og fortælle om Apimondia-processen for at forberede alle danske biavlere til at være vært for Apimondia-konferencen i 2025. Det blev en god og kreativ eftermiddag, og mange havde gode idéer, som vi kan bruge videre i processen med at forberede konferencen. Og der ved jeg, at der er en, der kører det ud fuldstændig på engelsk. Rigtig godt hjem herfra, og hvis I møder en af de lokalforeninger, som der ikke er med i dag, vi er 41 forskellige lokalforeninger her i dag, det er rigtig flot. Kom rigtig godt hjem alle sammen. Tusind tak, for I er med. Ja, vi skal snakke med Rikke i Malibu i Californien om at lave creamed honey. Det vil hun gerne lave. Ja, hun har set vores podevideo på nettet, på YouTube-kanalen, og så har hun skrevet til os. Og jeg havde en masse spørgsmål til, hvordan en podehonning skal være, og hvordan overledes, og så tænkte vi, det nemmeste var simpelthen at snakke sammen med hende. Ja. Så nu skal vi FaceTime med Rikke. Ja. Og hvis hun lyder meget dansk, så er det fordi hun er det. Hun er simpelthen en dansker, der er flyttet til Californien med sin familie. På YouTube. Ja, du så den der lille podeopskrift-video, vi lavede på tidspunkt. Først så jeg faktisk, hvordan I havde jeg tror det var en honningkonference, hvor I taler om honning. For Danmarks Biavlerforening. Sådan et webinar. Ja, det var på engelsk. Ja. Så det må jeg da Nå ja, det er fra Apimondia i Montreal. Ja. Og så var det jo, jeg tænkte, der er nogen i Danmark der ved noget om honning. Den færdige honning, den vil have en tendens til at ligne din podehonning i strukturen. Så hvis man starter med en grov honning, så vil man have tendens til at ende op med en grov honning også. Okay, ja. Så man kan være i tvivl om, hvad pokker er det i starten. Noget af det, vi holder allermest af ved at være biavler, er, at når biavlere snakker med biavlere, så er der en magisk forbindelse, et direkte bånd til glæden over biavlen og naturen. Og prøve det kan næsten
Ikke blive forår hurtigt nok. Vi er bare i kontakt, Rikke. Ja, det Ja. gør vi absolut. Ja. Og så skal jeg nok også holde jer orienteret. Ja, vi skal se det første glas. Ja, men jeg sætter virkelig, virkelig pris på jeres både tid og hjælp her. Ja. Og ja. Og så vi alligevel bierne her midt i november. Det store pæretræ i frugthaven har smidt de sidste pærer. Og en dag var temperaturen omkring 10 grader, og bierne fandt de rådne pærer. Hvad så, Sofus? Hvad dag er det i dag? Så i dag, der er det jo den dag, hvor det tyske bibelblad er udkommet. Okay. Og vi har lige haft besøg af posten. Så det her, det har vi ventet på. Er det spændende? Nu må vi se. Bienen und Natur. 1123. Yes. Lad os se, hvad vores artikel er blevet til. Ikke noget mere at bakke forsigtigt op. Så prøv at se her. Bienen und Natur. Der er noget fra Chile. Ja. Yes. Chiles honningrute. 36. Vi dropper resten af bladet. Det er sådan der. Wow. Hvor er den blevet smuk. Vores artikel. Så vi har sendt den fra computeren, og nu er den her i det tyske bibelblad. Ej, hvor skønt. Mennesker. Wow. Indtrykker. Et lille bitte billede af Lars Fischer og Sofus Knudsen. Hobbyimker af Fynen in Dänemark. Hvor dejligt. Det er altid skønt at se dem sådan på skrift og med billeder og sat op og det hele. Ja. Tillykke, Sofus. Ja, tillykke. Det var et dejligt stykke arbejde, vi fik lavet der. Ja. Et andet godt stykke arbejde, vi fik lavet i november måned, det var små honningsmagesprøver med tavlehonning, som vi skulle bruge til en honningsensorik-workshop i Virum. Men Sofus, hvad er det så, du står og laver der, Sofus? Altså, vi er på honningsensorik workshop i Virum, Virum, ja. sammen med 65 begejstrede biavlere. Om lidt, så skal vi i gang, og vi laver smagsprøvesæt. Smagsprøvesæt. Og det er helt Sofus og jeg, vi bor sammen med 50 andre mennesker i et bofællesskab, og vi har forvandlet dem alle sammen til at være sådan nogle kæmpe store honningnørder. Så nu er det blevet sådan, at det ikke bare er Sofus og jeg, der står i hjørnet der i køkkenet og smager. Nu sender vi det rundt inde ved bordene, og så er der store diskussioner om, hvad folk de oplever inde i munden, når de smager. Og smagsprøve nummer 3, det er den samme honning, men i forskellige... Honningens fine aromastoffer smager vi faktisk med næsen. Det er kun grundsmagene, som vi smager med smagsløgene i munden. Det er fra et glas, der har været podet og rørt. Men det har været en I den sidste del af workshoppen har alle medbragt et glas honning, og vi smager på hinandens honninger. Det er en fest og en oplevelse at se, hvor mange forskellige honninger der er. Det er rigtig skønt at se, at der er så meget energi i vores honningsmagning. Og der er virkelig kommet meget ned på sædlerne. Hjemme i haverne er pindsvinene også ved at gøre sig klar til vinter. Men her er et pindsvin, der er meget uheldigt, som er faldet ned i åkandebassingerne, og ved dagslys har den svært ved at orientere sig. Her den 12. november, der er det faktisk ikke særlig koldt. Det er måske sådan en 8-9 grader og en rigtig behagelig søndagstemperatur. Så alligevel så har jeg taget handsker med. Og det her, det er ikke bare almindelige handsker.
Det er mine pindsvinehandsker. Det er dem, jeg bruger til at redde pindsvin med. Og her til morgen, der var der et pindsvin hernede i bassinerne. Nu sidder det heroppe, og det er dagslys, og det er helt forvirret. Så nu giver vi det lige en hånd. Jeg tror, det er et hundpindsvin hernede i Thuja-hækken, der har den betydeligt større chancer for at finde et godt sted at gå i hi. Og det var godt, at vi fandt pindsvinet i åkandebassinerne, og det var godt, at vi hjalp det op, for det blev regnvejr i den sidste del af november. 10 dage uafbrudt, og bassinerne blev helt fyldt med vand. Og allersidst i november blev det snevejr. Det var smukt. Og nu var det rigtig blevet vinter.